1/4 af dine venner har haft en sexsygdom, men du kan ikke vide, hvem eller se på folk, om de smitter. Så hvis du vil være sikker på ikke at blive smittet, er der kun én metode, der virker. Kun med kondom er I alene i sengen. Vær med på en spiller med kun med kondom på Facebook.